Hej og velkommen til den magiske julekalender. I dag er emnet mind control. Er det muligt at læse folks tanker? Følg med, når vi tager ud og besøger Outlandish og Band. Pas på, hvad du tænker. Vi sidder her sammen med Outlandish i dag og Band. Hej gutter. Hej mand. Ja, flotte fyre. Ja. Hvad er julen for jer? Jul, det er hygge. Hyggetid. Julen, det er jo en periode her, hvor vi spejser vores skader lidt op med lys og græn. Det er altid fedt og smukt. Det er god stemning. Koldt, men det varmer at se alt det lys og kærlighed. Ja. Og jeg tror, det vigtigste egentlig, det er sammenkomsten mellem familierne. Og det, vi har jo simpelthen så travlt i vores hverdag, så det er måske meget dejligt lige i juleperioden, lige at man kan sætte sig ned i familien og slå for mobiltelefonerne og komme hinanden lidt mere videre og hygge. Så og en masse brunkager. Kærlighed. Ja, det er hvad det handler om. Lækkert. Jo mand, nu er min tur. Du tænker på et ord, og der er noget frit valg. Sig det første bogstav højt. F. Okay. Ind i hovedet. Det var det ord, jeg tænkte på. Ind i hovedet. Oh my god. Tænk på det næste bogstav højt. Ind i hovedet, ikke højt, som vi kan høre. Tænk på næste. Nu kører du sådan en cirkel med dit hoved. Er det næste bogstav et O? Oh, ja. Det skal nu, vi giver Vækkes en bog, og så får han lov til at vælge et ord, så vi kan se, fordi nu tænker han meget. Og det kan vi ikke have med i det her program her. Så for at du ligesom tænker på valg, så må du godt sige det. Hvad tænkte du på et ord? Bare for lidt. Tak. Slå på vildt sådan et ord. Så vælg forholdsvis langt ord for at gøre det svært. Okay. Ja. Nu må du godt sige det første bogstav, så vi er sikre på, at det ikke er med. Højt. Ja. N. N. Og det er ikke... Og ikke... Nej, ikke mere. Du tænker på hele ordet. Ja. Hov, dig du. Ja. Kig væk, så han ikke kigger ud. Så han ikke kan gætte. Nu siger han, tegner det selv. Magi har mange gange det der med, at det er for mystisk, det forstår vi ikke. Ja. Og så vil man gerne sige, det er unaturligt. Og så prøver du, at ordet, jeg tror, du tænker på lige nu, er normaliseret. Hvor er det vildt. Hvor er det? Det er sindssygt. Hvor er det sindssygt. Jeg ved, at du gør mig bange, mand. Tænk på din pindkode. Et. Og det vildeste er, at man sidder så tæt på, alligevel så fatter man ikke skid af, hvad der sker. Det er helt vildt. Nogle magiske kort. Tænk over den. Vi siger glædelig jul herfra, og vi ses i morgen. Hvor er det vildt? Normalisere. Jeg slog op, og så stod der normalisere, og så tænkte jeg, når jeg først så et andet ord, så tænkte jeg, det er for lidt. Normalisere. Tænkte jeg. Hvordan? Det kan vi ikke spørge ham om. Jo mand, det der er det sygt.